Nu er det ikke, fordi jeg ikke kan huske, men jeg kan se, at der er kommet en masse nye med ansigter sådan her, mens vi har spillet. Og jeg er ikke sikker på, at alle sammen ved, at de kan købe en CD her, når vi er færdige med show. Så jeg vil lige sige det en gang til. En 100 kr. Mere autograf, 159 kr. Så er det. Yeah!
Thank you.
Så hvor du er.